Tæller det som en lur, hvis man tager den på gulvet? I ansigtet gør du. Det er kun fordi jeg er så langt væk, føler jeg. Og det synes bare én streg. Han elsker mig mest. Hej og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er lige nu i gang med at multitaske. Jeg har lige vasket mit ansigt. Og nu er jeg lige gang med at lave min skincare. Routine. Samtidig jeg har gjort det, så har jeg lige siddet og set min YouTube-video igennem, som jeg skal poste i dag. Jeg har lavet en ADHD Q&A. Udover det, så skal jeg mødes med Anna her om 25 minutter. Så det er lidt pres. Jeg mangler 5 minutter af min video, og det irriterer mig, at jeg har startet den her video, før jeg har set den anden færdig. Og jeg har heller ikke lavet min skincare routine færdig. Med et glas. Ej, hvor det kan jeg lige gøre her. Okay, jeg skal have det meget i hænderne på en gang. Jeg kan slet ikke. Jeg sidder på fri. Tænk, at nu kommer hjem fra arbejde. Hver gang jeg kommer hjem fra, hvad jeg ellers kunne lade arbejdsko. Kan I høre naboen? Han er syg i hovedet. Kom 100% for sent. Jeg ved det bare. Jeg kigger ikke engang på videoen. Det sidder, jeg står og stener. Stop. Pause. Jeg tænker også, at vi skal have børst tænder, fordi det vil være synd for Anna, hvis hun skulle lukke til min øjne endnu. Jeg kan ikke engang høre, hvad jeg selv siger i den video. Som børst for tænder. Lige vand på den her blender. Der er vand på blenderen. Ej, jeg er mega stress. Åh, oh, frik. Den er kvart over. Jeg skal jo være derhenne 11.30. By the way, det er i dag den 5. april. Den kan vi lige eksportere. Sådan der. Det er fordi, at jeg lavede en spørgsmålsrunde på Instagram i går, om hvornår jeg skulle poste den her video. Og valgmulighederne var... og jeg... I den spørgsmålsrunde, der spurgte jeg, om det skulle være i morgen, som så er i dag, eller om det skulle være torsdag eller fredag. Og alle svarede næsten i dag. Altså, jeg har fået redigeret den færdig. Jeg skulle bare lige tjekke, om alt var, som det skulle være, inden jeg eksporterede den. Og så uploadede den til YouTube. Så det har jeg så gjort nu. Det er bare, nogle gange, så kan man jo godt lige overse noget. Altså, jeg har sagt, at jeg vil poste den 14.15, og klokken er jo snart 11:30. Jeg ved ikke, hvor længe jeg er sammen med Anna, så det er sådan lidt... Jeg ved heller ikke, hvordan det her make-up kommer til at se ud. Jeg er vel ikke det kønneste. Jeg ved slet ikke, hvordan den her video går ud på. Jeg filmer på mig selv. Men jeg tænker, at jeg tager med hen til mig og Annas aftale. Og jeg ved ikke, mig og Anna, vi skal ud og rejse her lige nu. Vi skal til Grækenland. Jeg glæder mig sygt meget. Lige om lidt, det er slut maj faktisk, lige inden sæsonen starter. Og så fandt jeg faktisk også ud af sidste fredag, at jeg skal til London. Jeg hører Jonas Brothers med Signe Krav og TikTok, og det glæder jeg mig til. Jeg ved slet ikke, hvad jeg laver nu lige her. Jeg gør bare et eller andet. Hvor meget strøm er der på den her computer? Og Anna, hun er altså så hurtig, så jeg er sådan... Og bare forestille mig, hun er der god tid. Og det er fordi, der hvor vi skulle mødes, der kan jeg gå hen. Jeg bor tættere på det lige herhenne. Det tager 5 minutter på gåben. Så mig og Anna, vi bor rigtig tæt på hinanden. Men hvis jeg kender hende, så cykler hun derhen. Det er meningen, at vi skal gå en tur, men hun vil godt lige have noget drik derhen, hvor vi skal mødes. Og så går vi en tur derfra. For mig kan jeg ikke se nogen mening med at tage min cykel med. Det er fordi, min cykel der står inde i gården, og jeg gider ikke hente den. For at jeg lige skal derhen, agtigt. Og vi ikke engang skal cykle en tur, vi skal gå en tur. Og nu har jeg noget i øret. Hvordan ser det her ud? Ej, jeg sad noget. Okay. Klokken er nu næsten halv, og dejligt.
Åh, for helvede. Man må ikke bande så meget. Kun når man har travlt, som jeg altid har, så må man faktisk bande hele tiden. Jeg tager lige jer med. Kom. Sygt stressende. Den er 11.22. Nå, jeg skal have nogle sko på. Alle har sådan en go-to-sko. Det er mine go-to-sko, det er mine Jordans. I love them. Der er mange, der spørger, om jeg selv har tegnet på dem. I have not drawn on these. But I love them. Og det er altid sådan nogle sko, der er fucking besværlige at komme ned i. Så skal vi bare lige have en jakke. Eller nej, lad os pakke tasken først. Nej, er jakken måske bedst? Så vi kan lige lægge ting. Jeg plejer altid lige at lægge tøj herovre på sådan et roligt blik. Jeg ved ikke, nej, jeg skal ikke have Apples med. Solbriller, vaseline, halsterklæde, elastik. Jeg ved ikke, om jeg skal have mit... Nej, det behøver jeg ikke. Ja. Så skal jeg have mine nøgler. Og min medicin. Hvad skal jeg så have? Jeg bliver sygt stresset. Jakke. Vi tjekker lige. Jeg tror helt koffein. Jeg har ikke sådan noget strøm på. Okay, jeg skal lige oplade mit kamera, og så kommer jeg tilbage. Så er jeg klar. Og klokken er halv nu. Så that's not nice. Jeg har ikke super meget strøm på mit kamera, så jeg håber, at den lige kan strække til mig og Annas aftale, og så må jeg oplade, når jeg kommer hjem. Men jeg har fundet den jakke, jeg skulle have på. Taske. Anna, hun er allerede derhenne, hun er i gang med at bestille til os. That's embarrassing, men hun sagde, at det var fint nok. Ja, men jeg tænker, at min computer må lige stå der og fikse det, den skal. Og så må jeg vist også komme ud af døren. Ja, det går jeg. Hihi. En solmusse. Vi skal til Grækenland. Jeg har ikke sagt det til nogen. Har du? Jeg er kommet hjem fra min aftale med Anna, og det var super hyggeligt. Mit batteri, det blev ved med at gå ud. Sygt irriterende. Hver gang jeg skulle filme et klip, så stoppede den. It is what it is. Jeg har lige spist frokost. Og jeg har fået postet den der video, jeg så tidligere. Nu sidder jeg og redigerer den her video. Jeg har fået opladt mit batteri. Og så har jeg spillet et god supermodel. Så har jeg filmet lidt ude i køkkenet, fordi jeg har en passionsfrugt video, jeg er ved at gøre færdig. Det der, det er mega irriterende. Det kan gå væk. Det var der altså ikke før. Det er som om nogle steder på klinkerne, at det sådan, at de ikke er blevet behandlet ordentligt. Det virker som om, at det er suget ind i klinken. Giver det overhovedet mening? Jeg har prøvet at fjerne det med sprit og acetone og ja, bare sæbe. It's not working, eller hvad? Da jeg var ude med Anna, så skinnede solen. Og nu er der totalt overskyet, så... Det var godt, vi så hinanden der. Og det synes bare én streg. Jeg havde kommet til at ramme det hvide med noget sort. Og så nu har jeg lige kradset det hele af, og så tegnet, eller farvelagt den forfra, så nu ser det pænt ud. Der er også kommet nogle pletter på det gule hernede, så det har også lige fjernet og farvet forfra. Det er lidt irriterende, men jeg synes faktisk, det er blevet pænere nu. Så jeg kan heller ikke lige helt finde ud af, hvor tilfreds jeg er med den deroppe. Jeg synes mere, at det ligner en østers, end det ligner en passionsfrugt. Altså formen. jeg skal lige have en lille. Fordi der er et eller andet galt med den her vinkel. Det skal jo ligne, at den ligger ned. Det er den her, jeg snakker om. Der er nemlig mere hvid heroppe, og så er der mindre dernede. Derudover skal jeg også lige finde ud af, hvad for en frugt eller grøntsag, jeg skal tage næste gang. Og jeg plejer at tjekke rækkefølgen på, hvad jeg har postet på TikTok. Jeg synes bare, jeg havde en idé om, hvad det var. Men nu har jeg glemt det. Jeg er god til at glemme sådan nogle ting. Jeg ændrer lige min telefon. Okay, jeg skal lige tjekke min liste af. Hvad har jeg? Airdrop. Ja, det har jeg lavet. Passionsfrugt. Jeg skal lige finde det færdigt. Hvad var det, jeg skulle nu? Nå jo, find ud af, hvad for en frugt næste gang. Det er kokosnøden. Jeg er begyndt nu at lave dem om til en
madvarer eller en drikkevarer, som indeholder frugten eller grøntsagen. Så har jeg lavet mine kirsebær om til en kirsebærmilkshake og sådan nogle ting. Og min blåbær til en blåbærmuffin og sådan noget. Men jeg kan fortælle jer, hvad de næste frugter er løbende, og så kan I skrive nogle idéer i kommentarfeltet, hvad jeg kan lave dem om til. Okay, den næste ting, jeg skal tegne, det er kokosnøden. Så bagefter har vi banan, majskolbe, chili, papaya, fersken, oliven, pære, granatæble, agurk, appelsin, tomat, lime, lychee, cantaloupe melon, broccoli, stjernefrugt, aubergine, artiskok, rødløg, pickles, græsker, hvidløg, ærter. Okay, det var faktisk dem alle sammen. Jeg ved ikke, hvor hurtigt jeg er til at redigere den her video, så jeg kunne godt forestille mig, at den nok først bliver postet, når jeg har tegnet min kokosnød eller min banan. Jeg har også tegnet min avocado om til en avocadotoast med æg på. Den er ret cute. Og så har jeg faktisk også lavet en ananaspizza i stedet for ananasen. Og en vandmelonis i stedet for vandmelonen. Og det er så den der, jeg skal lave næste gang. Jeg skal til at redigere min video til TikTok. Og jeg vil gerne have en elastik, fordi min hår er irriterende i dag. Det er helt nyvasket, og sådan, det er for blødt. Den ældre skal have med. Så nu giver jeg ham lige nok. Vi har vendt den sådan der, fordi han har krasset toppen fuldstændig. Så nu kan han krasse dernede, og det gider han ikke, hvis den står op. Vel? Mr. Jakob. Jeg så på TikTok, at man kan gøre, lave sådan en her ned, i stedet for en streg. Og jeg prøvede det i går og så. Det er egentlig meget bedre. Jeg ved det ikke. Ja. Jeg har set lidt på en aftes. Vil du med? Jeg kan også godt tegne dig i hovedet, hvis det er. Jeg kan ikke. Åh, for helvede. Ja. Det ved jeg ikke, hvad betyder. Jeg kan ikke katsk. Er du op for skabet? Okay. Godt, du kan fortælle mig det, når du er op for skabet. Are you the king of the skab, Elmer? Sygt, det er den taknemmelighed, man får, når man sætter ham op på skabet. Så bliver man bare slået. Du skal ikke daske mig. Hvor længe har du tænkt dig at blive der? Så længe, som man kan. Sygt, de har en post, der hedder dårlige vaner. Hvad hedder den i dag? Diverse. Diverse. Han så bare blikker hele ud over. Jeg tror, han falder. Ja, han har også en hel liv, så... Jeg skal lige vente med at falde til at falde med at ligge med min skødder. Åh, den er der. Han hopper nu. Så bid dog for helvede. Du, ja, det var flot. Den er 9:30. Morgen. Jeg har været mega tidligt op i dag for min kæreste. Det er ret imponerende. Men jeg skal mødes med Anna klokken 10. Det samme sted, vi var forleden, men nu skal vi bare sidde og arbejde. Hvad laver du? Står du skider igennem røret? Hvad er det, vi løber over, skat? Bare gerne at gå der. Godt sammen. Han elsker mig mest. Han har en eller anden obsession med den her, når man miaver eller de andre lyde igennem den. Nej. Skal jeg ikke give mig røv i hovedet, Elmer? Er det noget nyt? Er det et nyt afsnit? Ja. Det skulle det ene og det samme.
Ja, det ligner altid min mand. Ja. Tror du, at hvis nu vi skal tegne på nogle æg, ikke? Ja. Tror du så, at det kan være, at man kan låne nogle farver? Om du kan låne farver, spørger du mig om? Til jer fulde mennesker. Okay, I må gerne, men så skal det være i starten af påskefrokosten. Jeg vil ikke have, at når I bliver fulde af alt muligt, så kaster rundt med min påsketusse. Og så vil jeg... Jeg er hjemme hos mister. Og hvorfor skulle de kaste rundt med tusse? Jeg ved da ikke, men at de forsvinder, så bliver de lagt på bordet, og så ryger de under et eller andet, og så er de væk. Vi kan lave en aftale om, at hvis de er klamme og et eller andet, så skal jeg nok vaske dem. Du ved godt, at du har din egen påsketusse, skutter. Hvorhen? Det skal jeg lige huske. Jeg tror, de ligger oppe i en skukasse på skaben. Jeg kan godt hjælpe med at finde dem, inden jeg går. Og hvis ikke kan finde dem, så... Er vi ikke bare mixet? Nej, jeg har bare taget nogle af de farver, jeg ikke havde mere af. Jeg har taget den der cremefarve for dig. Og så havde jeg sagt til dig, at jeg ville købe en ny til dig, hvis du stod manglet. Men så sagde du bare, at jeg skal ikke bruge den. Nej, jeg ved det. Men lige nu skal jeg. Så går du lige ud af pæber? Nej. Jeg har fået så langt hår, at jeg ikke kan tænke på andet. Og jeg kan ikke rigtig booke en tid hos Nivi, fordi at, jeg tænker, hun er på påskeferie. Jeg er sådan en vinylplade, der en spiller, og jeg skulle lige sætte kameraet op, og jeg ved ikke, om jeg kommer til at ramme pladen. Og jeg har ikke rigtig styr på det, så altså, jeg har ikke udlagt det, men jeg har fået mig til lidt bange. Anna har løftet den nu. Nu kører den bare rundt. Jeg kan mine tricks. I'm the behind the scenes, i hvert fald. Og nu kan vi sige, hvad er det, vi sagde forleden, vi skulle? Jeg har prøvet. Vi skal til Grækenland om en måned. Ja, vi skal! Og mit kamera blev ved med at gå ud her, da vi var sammen sidst. Men vi har booket en uges ferie til Grækenland, og vi glæder os. Meget. Det bliver fantastisk. Og i hvert fald alt det her blindness. Ja, jeg vil sige det. Også blind. Og du ser i hvert fald lidt brunere ud end mig. Nej. I ansigt, det gør du. Det er kun fordi jeg er så langt væk, føler jeg. Ja, jeg er altid lidt så bleg på det tid her. Du er en anden type bleg. Jeg er en anden type bleg så. Ja. Nå, Mathilde og jeg er gået ud fra vores kaffebar nu, hvor vi har siddet og hygget og arbejdet. Jeg synes, vi har været produktive, ikke rigtigt? Jo. Ja, og nu har jeg lige taget min cykel. Vi vil smutte hjem begge to og spise en god rugbrødsmad til frokost. Med æg. Med æg. Og pickles. Ej, det har jeg ikke. Har du aldrig prøvet med ristet løg og pickles? Ja, det smager. Det smager. Skal pickles. Godt. Okay, det skal jeg prøve. Nå. Men Mathilde går lige og snakker til sin lille blog. Hej. Hvad hedder du? Hedder du Elmer? Hej, mester. Sygt tavlet. Går du bare midt i et kys? Jeg er sygt træt. Jeg er egentlig kommet ind på min aftale med Anna, og jeg lige spise frokost. Jeg havde 2 pizzastykker i køleskabet. Men jeg burde spise noget mere. Min medicin er ikke begyndt at virke nu, men... Hvorfor er det altid, du skal rykke dig? Du er sådan en lille bitch. Han angriber mig. Krammer du mig, eller hvad? No! Se, skal han kramme mig? No. Den her. Du skal ikke sparke til mig. Ja. Jeg har selv lavet det her legetøj til Elmer. Den her snor er noget, vi fik af min kærestes far. Og så er den her blå ting, det er sådan en dut, der sidder på sådan en kuglepind, vi kan blive 10'er. Og så har jeg bundet den fast, og nu er det hans yndlingslegetøj.
Det er som om, du ved, der er kamera på, så du sådan spiller sød, når jeg drejer kameraet. Jeg er virkelig fristet til at tage en lur, men det skal jeg ikke. Tæller det som en lur, hvis man tager den på gulvet? Nej. Tusind tak, fordi du har set med i den her video. Jeg håber, at du kunne lide den, og du må selvfølgelig gerne huske at like og subscribe, imens du er her. Og ellers så er du velkommen til at tjekke mine andre sociale medier ud. Jeg er både på Instagram og TikTok, og jeg er faktisk også på Snapchat. Og ja, så ses vi i min næste video. Hvad laver du, Elmer? Nej, men se.